Hej alle sammen, velkommen til min kanal. I dag har jeg Mathias med som i går af. Vi skal lave The Jelly Beans Channels. Okay. Vi starter nu. Med en blå. Men blå. Det er mincesorbet noget. Mincesorbet. Fuck, den er god. Det er sådan noget mint. Det her, Hvad er det? det er roligt. Cola eller kaffe latte, tror vi. Vi kan ikke sådan helt Nej, finde ud af jeg kan ikke helt finde ud af at sige det. Er det kaffe latte? Ja. Nej. Så skal jeg ikke have den. Man kan dufte det. Ej. Jeg skal ikke have den så. Jeg er allerede død der. Okay, vi tager den her. Hvad må jeg lige se? Hvad er det? 2 sekunder, jeg kommer lige om lidt. Jeg skal lige have noget drik. Ja, så er der noget med til mig. Ja. Det her, det må være... Der er sgu da marshmallows. Hvad fanden er det? Det er de der kiks ned der. Marshmallows. No. Den her, den ved vi ikke helt, hvad er for en. Eller jeg ved ikke, hvad det er for en. Om det er marshmallows, eller om det er South Cheese Kiwi, eller... Ja, det er så kun de to. Men jeg er ikke helt sikker på, hvad det er for en. Hvis... Ja, vi ved ikke, hvad det er for en. Man kan bare dufte. Man kan bare dufte, der er kaffe latte. Jamen, det er ikke det. Det er den gule stemme nu. Hvad? Det er den her, vi ved. Ja, jeg ved Den her klamme en her, det jeg ikke ved, hvad er. 3, 2, 1 nu. Fuck, den er god. Saft med pære. Ja. Dem henne i England, de er skide gode til at lave det her. Men smager også lidt af lort. Næste. Den Lugter min ånd af det nu. Ja. Okay, lad os... Det kan være wild cherry eller English blackberry. Jeg skal nok have sådan her. Så har taget den i munden. Det er... Nej, på den.